Velkommen til Dancom TV og TV Vestjylland. På hovedstaden, kanal hovedstaden, der hedder vi Dancom TV. På lokalkanalen, der hedder vi TV Vestjylland. Vi sender på rigtig mange forskellige tidspunkter. Vores sendesider, de står henholdsvis til højre og til venstre. Hvis I har lyst til at lave TV hos os, så skal I være rigtig hjertelig velkommen. Vi vil forfærdelig gerne have så meget lokalt som overhovedet muligt. Vi vil også gerne høre, hvis der er, I laver nogle aktiviteter. I kan enten sms til mig på 40 50 30 50, eller gå ind og sende en mail, og det kan I gøre på dancomtv@gmail.com. Er du iværksætter, eller er du en kæmpe virksomhed, så kan det godt betale sig at melde sig ind i Kalundborg Egnens Erhvervsråd. Der kan du hente rigtig, rigtig mange gode råd og idéer. De har haft et arrangement, et netværksarrangement, hvor de har haft en af de dygtigste foredragsholdere til at fortælle om netværk. Kalundborg Erhvervsråd er ufattelig aktiv. I laver så mange ting hele tiden for jeres medlemmer. Hvad hvis der er virksomhedsledere ude for kommunen, der godt kunne tænke sig at blive medlem hos jer? Hvad så? Jamen, så er de også velkommen. Der er ingen tvivl, at i vores formålsparagraf i vedtægterne står der jo, at vi skal fremme erhverv og beskæftigelse på Kalundborg-egnen. Men man er ikke nærmere afgrænset, så Kalundborg-egnen i vores optik kan godt være stor. Det kan være hele verden. Ja, i princippet. Altså, vi har jo medlemmer langt uden for den geografiske Kalundborg Kommune også, som finder det interessant at medvirke i det arbejde, der foregår i Kalundborgens Erhvervsråd. Vi er en forening med stor fremgang. Vi er meget tæt ved at passere medlem nummer 600. Vi er jo en forening, og dermed også, at virksomheder, enkeltpersoner, institutioner kan være medlemmer hos os. I har lige haft en konference, hvor I havde en foredragsholder, som simpelthen er ikonet inden for netværk? Ja, vi kalder det Store Netværksdag. Det er sådan, at vi i Kalundborgens Erhvervsråd faciliterer en række virksomhedsnetværk, hvor det er ledere fra virksomhederne, fra medlemsvirksomhederne, som egentlig mødes på kryds og tværs af brancher, størrelser og netværker med hinanden. Og der holder vi en gang eller to om året et større træf, hvor vi så indbyder alle deltagerne i de netværk, vi har, og vores medlemsskar i øvrigt. Vi faciliterer i øjeblikket 15 virksomhedsnetværk, og til Store Netværksdag var der godt 80 erhvervsledere samlet i Kalundborghallen. Vi havde lavet en aftale med Gulai Masurani, som var helt fantastisk i forhold til at kunne bibringe virksomhedslederne nye værktøjer til at give de personlige netværk og de virksomhedsrettede netværk større værdi, større betydning. Dit netværk, er det sådan, at et netværk består af en smed, en tømrer, en murer, en bager, en fra hver branche, eller kan det være 10 fra samme branche? Jeg kan egentlig svare ja til begge dele. Det er det enkelte netværk, der definerer, hvem der kan sidde i netværket, hvor mange der kan sidde, hvor ofte man vil mødes, hvor formelle man vil være. Det vi gør i Erhvervsrådet er, at vi faciliterer ud fra det enkelte netværks ønsker. Så ja, man kunne godt gå hen og sige murer, tømrer, maler, smed, sådan kunne vi blive ved. Hvor er du kreativ. Poul, de netværk, der er der, er der en togholder, så hvis det er, at der er en, der er meget dynamisk og aktiv, så er det netværk mere dynamisk end de andre? Eller er det jer, der er togholder på alle netværk? Vi er praktiske facilitatorer på alle netværkene. Altså står for mødeindkaldelser, notater fra møderne, og så er det igen forskelligt fra netværk til netværk, hvordan man afvikler møderne. Er det en af netværksdeltagerne, eksempelvis i nogle netværk, der er ansvarlig for det faglige indhold? Andre netværk indbyder man oplægsholdere udefra. Andre netværk igen tildeler man hinanden tid, så man kan præsentere sine udfordringer, sine succeser, sine muligheder. Meget individuelt fra netværk til netværk. Så min påstand er, at vi kan tilbyde netværk for enhver erhvervsleder ud fra de netværk, som vi i øjeblikket har. Og hvor vi så i øvrigt, uden jeg kan komme nærmere ind på overskrifterne af de nye, har en 4-5 netværk i støbeskeen, som vil blive søsat her inden jul eller lige efter jul. Men kan man ikke sige, at formålet med et netværk, uanset hvad det er, så er det for at kunne hjælpe hinanden, for at få glæde af hinanden og handle med hinanden? De første udsagn er jo i hvert fald rigtige. Vi er altid lidt tilbageholdende med at anbefale, at man handler med hinanden, for så giver det en anden vinkel. Så er man måske straks lidt mere påpasselig med, nu dem jeg møder i netværket, de er faktisk ude efter de penge, jeg har i baglommen.
Hvis vi derimod går hen og siger, at det er for at optimere virksomhederne, for at styrke den enkeltes position, styrke virksomhedsudviklingen, så er svaret, ja, det er rigtigt. Det er det, vi lægger vægt på. Vi har et enkelt netværk, hvor det er klart det formål at handle med hinanden. Vi kalder det virksomhedskontaktnetværket. Og der er ingen i tvivl om, at når man kommer til de netværksmøder, så er formålet, hovedformålet, at handle med hinanden. Og så er det vel også muligt, at når man har snakket med nogen, og man har et eller andet en udfordring, så ved man, nå, men jeg kan lige ringe til den og den, fordi han lød som om, han havde forstand på det. Klart. Det er det, vi hører fra virksomhedslederne, at Kalundborg er lidt anderledes, at sidder man som leder af en enkeltmandsvirksomhed, eller sidder man som leder af en af koncernerne, ja, så er det fuldt legalt og accepteret, at man lige ringer til kollegaen. Har du været ude i samme udfordring, og hvordan løste du den? Så ja. Men I har jo været meget synlige, fordi der er mange virksomheder, der går med planer om at etablere sig i Kalundborg Kommune, fordi I hører meget om, at det er en magnet, som ringer til jer, så I hjælper med at løse forskellige opgaver. Ja, Kalundborgens Erhvervsråd forsøger jo sammen med andre aktører, eksempelvis Kalundborg Kommune, hvor vi er i et rigtig godt og tæt samarbejde, at give de bedste rammevilkår for det at etablere virksomhed. Altså vores påstand er jo, at uden arbejdspladser, så har vi ingen velfærd. Og når vi får skabt nye virksomheder, nye arbejdspladser i området her, så tror jeg, at det er meget, meget få, der vil ud og sige, at det er en dårlig løsning. Så vi arbejder målrettet på at udvikle området, udvikle de eksisterende virksomheder og trække nye virksomheder til. Og meget apropos, så til jeres netværksdag, der havde I arbejdsgivere, og I havde arbejdssøgere, som I prøvede på at parre. Ja, vi havde som den sidste del af netværksdagen lavet en lille seance omkring vores praktikpladsprojekt, og det kan Alex Vestergaard fortælle meget mere om. Alex, I gør utrolig meget for at parre arbejdsgiver og arbejdstager, og I har haft en netværksdag, hvor det var, at det faktisk var en bragende succes. Jamen, det er jo fantastisk. Når vi nu har muligheden med sådan en stor netværksdag, hvor vi har 80 arbejdsgiver samlet, så er det jo lækkert, hvis vi lige kan kombinere det. Vi har jo kørt den her og køre jobpraktikpladskampagnen, hvor vi skal forsøge at få de unge mennesker ud i arbejdslivet. Og det har vi faktisk været gode til, synes vi. Vi har haft en rigtig god dialog med arbejdsgiverne. Og så i forbindelse med stor netværksdag, jamen så har vi havde faktisk 10 unge mennesker, som var villige til at prøve noget alternativt jo. Og ikke fordi det var et modeshow, men de kom jo ned ad trappen og præsenterede sig selv, gik hen til de forskellige borde, hvor der havde været workshop. Og der var det jo en unik mulighed for de unge at sige, her er jeg står her, jeg er klar til at starte i en pågældende virksomhed. Det må også være skønt, for de unge mennesker er jo fantastisk dygtige i dag. Det må man sige. De har mange kompetencer. Og mange af de unge mennesker, vi har haft ind over det her projekt, de har været meget samarbejdsvillige. De har været med på en masse alternative former for stunts, som vi løbende har præsenteret dem for. Og det var det et af dem her ved Stor Netværksdag. Det var dejligt, at de mødte op, kom ned til arbejdsgiverne. Og jeg vil også sige, at der var der en arbejdsgiver, som inden for detailbranchen sagde, det er vi klar til, og han er startet. Ja, det er imponerende. Både jobcenter og kommunen og alle, der har med de jobsøgende at gøre, er jo lykkelige over jeres initiativer, fordi det er jo ikke bare lige denne her ene gang. Jamen, vi er jo samarbejdspartner. Så Kalundborgens Erhvervsråd gik jo ind i det her projekt, men vi har samarbejdspartner som Kalundborg Kommune og Jobcenter. Og der har vi løbende haft en dialog. Vi har jo fået visiteret de unge mennesker, blandt andet fra Jobcenter og EUC og UU. Og der har vi haft et godt forløb, kan man sige. Det er ufatteligt, så meget overskud I har til at gøre så mange tiltag, som I gør. Jamen, det her det er jo et af mange projekter, og det er jo fantastisk også for Erhvervsrådet, at vi kan både tilbyde arbejdsgiverne nogle gode, unge mennesker, og så vi kan se den glæde. Det er jo fantastisk at se sådan nogle mennesker, der kommer ned og har fået et job, og er meget taknemmelig. Men det er jo bare dem her, I har glædet og gjort rigtig meget for. Hvad med alle de andre? Ja, der er jo desværre rigtig, rigtig mange. Altså, vi har fået visiteret 67, og over 20 er startet op i anden uddannelsesforløb eller fraflyttet kommunen. Men over 30, kan vi konstatere i dag, er kommet i job. Vi har stadigvæk nogen tilbage, og dem skulle vi gerne have i job inden årsskiftet. Det er jo sådan, at når man antager en elev, så har man mulighed for indtil den 31. i 12. at få de her 70.000
vel at mærke, hvis eleven gennemfører sit uddannelsesforløb. Så per 31.12. så er det slut med de 70.000, så kommer der andre ordninger, men knap så attraktive. Og hvad skal man gøre, hvis man siger, ej, der er nogen, der kan gøre noget for mig? Jamen, vi kører løbende annoncer, og vi har også faktisk rigtig mange arbejdsgiver i Kalundborg Kommune, der har rettet henvendelse til Erhvervsrådet og sagt, vi er klar, så frem den rette findes. Så i øjeblikket har vi 15 forskellige faggrupper, hvor man også kan sige, at i hele projektperioden har vi faktisk haft over 50 arbejdsgivere i Kalundborg Kommune, der har sagt, at vi er klar, hvis I har den rette person. Og hvad? Hvor henvender man sig til jer? Man henvender sig til Kalundborg Egnens Erhvervsråd på 59 55 00 55. Og det er det samme som jeres hjemmeside. Prøv lige at gentage det. 59 55 00 55. Uanset om man er campist eller ikke campist, så kan det betale sig at melde sig ind i DCU, Dansk Camping Union. Man får så utrolig mange fordele, og så får man et blad, som både inspirerer campister, men også folk, der tager på ferie. Jørgen, hver gang der udkommer et nyt blad, så er det ligesom at føde et barn. Det er simpelthen en kæmpe proces i gang hver eneste gang. Ja, og vi har altså ikke 9 måneder at gøre det i. Vi har 1 måned at lave et blad i, og vi laver et blad på omkring 120-30 sider per gang, der består af et mix af ferieoplevelser, rejser, campingoplevelser, campingvogne, test og forbrugerstof. Og så er I hele tiden på forkant med udviklingen. Hvis det er det moderne med iPhone, iPods eller hvad det nu måtte være, så har I artikler om det af hensyn til jeres seere og jeres unge seere. Vi forsøger selvfølgelig at være på forkant med udviklingen. Vi laver løbende forbrugerundersøgelser og læseundersøgelser, der prøver at afsløre, hvad det er, folk gerne vil have. Og det er rigtigt, der er i øjeblikket en stor sammensmeltning mellem de elektroniske medier og print. Så vi laver meget tit videofilm og apps og QR-koder på vores artikler, så der er en koordinering mellem print og flimmer på en skærm. Så når man sidder og læser en artikel om for eksempel Israel, og der er en lille DVD, ja. Så er det fordi, der på jeres hjemmeside er en film om det. Det er nemlig rigtigt. Så går man ind på nettet, og så finder man den lille videofilm, og den supplerer så artiklen i bladet. Den uddyber bladets artikel. Lige nu der er I fuld gang med at skrive ud til alle de medlemmer, der har betalt kontingent. Og medlemskortet var tidligere 2, et internationalt og et dansk. Men det har I lavet om? Ja, der er blevet lavet en europæisk ordning, der gør, at campingpasset er blevet internationalt. Man behøver kun et campingpas, når man er dansk campist. Og hvad fordel er der ved at være medlem af DCU? Jamen, man får sine børn under 12 år gratis med på alle vores campingpladser. Vi har gratis overnatninger for børnebørn uden for sæsonen. Man får 20% rabat på overnatningerne på campingpladserne. Plus at vi har en teknisk afdeling, der giver folk gode råd og vejledninger omkring køb af campingvognen, campingvognens rygt og pleje. Plus at man jo altså får det blad, som du var så venlig at omtale før, gratis ind ad døren. Og i det her nummer og i det næste nummer, der har I meget med ferie. Hvorfor? Ja, det er fordi, der er ferieudstillinger både i Bellacenteret her i januar og den store rejsemesse i Herning i slutningen af februar måned. Derfor har vi denne gang i det blad, der er udkommet for kort tid siden, lagt vægt på ferieoplevelser. Og specielt ferieoplevelser i det sydlige udland og under de varme himmelstrøg. Ganske vist kan vi godt lide folk vinterkamperer, så vi også får vores campingpladser fyldt op om vinteren. Men det er jo en kendsgerning, at masser af os også går ved ned og have lidt sol på kroppen, og godt vil forlænge sommeren lidt. Så derfor har vi rigtig meget fra de varme himmelstrøg i det her nummer. Og det er fordelen ved at være familie, fordi så ved I faktisk, hvordan man godt vil have det, så det ikke er bare noget med, at man burde. Ja, det regner vi med i hvert fald med. Vi har fået meget positiv respons på de her artikler, vi har om rejser til udlandet. Men det er klart, at det er vores basisgruppe og vores målgruppe er jo i fortrinsvis campingfolket, som for 93% vedkommende har campingvogne. Så det er naturligvis dem, vi normalt bygger på. Og det gør vi også i det blad, som Camilla er ved at lægge sidste grafiske hånd på derop, hvor det er indendørs camping, der drejer sig om, altså hvordan er campingvognen indrettet, sådan så man kan bruge den her i vinterhalvåret, hvor det er koldt ude og kan skulle være varmt inde. Og så hvis man er medlem af DCU, så får man billige forsikringer, man får billige færgebilletter, og man får en hel masse andre fordele. Ja, udover de fordele, jeg nævnte før, er der, som du rigtig nævner, billigere forsikringer, falkordning, billigere test
på vores testcentre og billigere syn i A-plus synshallerne. Der er en masse andre fordele. Hvis jeg skulle remse dem op, så er jeg sikker på, at du kan lave en hel aftens udsendelse ud af det her. Men en af de ting, vi lægger meget vægt på også, det er vores fordelsbog, som vores supportchef, Flemming Albrechtsen, i øjeblikket vil lægge sidste hånd på. Der er 200 attraktioner i Danmark, hvor vores medlemmer med en kupon i hånden kan gå ind og få rabat, gratis adgang. Og jeg regner ud, at hvis man bruger alle kuponerne på en sæson, alle 200, hvad man nok ikke kan, så har man sparet næsten 10.000 kroner. Udover at man får rabat, så bliver man også inspireret til nogle ting, nogle oplevelser, som man egentlig ikke tænkte eksisterede. Ja, det er jo den kombination, der er. Attraktionerne vil gerne eksponeres gennem de her kuponer, og vi vil gerne sikre, at vores medlemmer har en gratis eller en billigere fordel ved at være medlem af DCU. Og det synes vi, at lykkes rigtig godt at få til at gå op i en højere enhed. Hvad laver I aktiviteter den 18. til 20. januar i Billedcenter på Feriemiddel? Ja, vi står derude, og folk kan, vores medlemmer kan sætte ansigter på de mennesker, de taler med i telefonen, og os, der skriver. Så det er hovedsageligt medlemspleje og gode råd til folk, der er interesseret i at vide noget mere om camping. Og også gennem en forbrugerorganisation, som DCU jo er, en non-profit foretagende, få nogle helt reelle oplysninger om camping og de fælder og de muligheder, vi ser i det. For 20 år siden, der sad Flemming Albrechtsen og ringede rundt til forskellige steder og spurgte, om de ville være med i et fordelshæfte. Og det var der nogen, der godt ville. I dag er det over 200 attraktioner, der er med i dette fordelshæfte. Og det kan betale sig at have den liggende i bilen, fordi er man et eller andet sted i Danmark, så skal man lige hive det frem og så se, hvor er der noget, der er spændende at opleve lige i dette område. Flemming, fordelsbogen, som DCU nu har udgivet i 20 år, det er en god inspiration for medlemmerne. Ja, altså vores medlemmer, de kræver jo no action, som man siger. Og et af de tiltag, vi har, det er jo vores fordelsbog. Campisterne kan godt lide, at bogen ligger typisk i handskerummet. Og hvis man skal ud på en søndagstur, eller man skal ud i sin sommerferie, eller på et andet tidspunkt, er det rart at kunne tage bogen frem, rive eller klippe kuponen ud og medbringe ind på attraktionen. Og samtidig fortæller, at man er medlem af Dansk Camping Union, eventuelt vise sit medlemskort, og så vil det omgående udløse rabatten. Men kuponen skal afleveres som en slags garanti for, at man er medlem. Bogen udleveres også kun til medlemmer, og den udgives i ca. 65.000 eksemplarer. Og den kommer en gang om året, og skæringsdatoen hedder 1. april. Og det vil sige, at vores medlemmer, selvom de færdes i Bella eller på andre udstillinger, og har fået nys om denne her idé, medmindre de har fået den derhjemme med posten leveret sammen med Camping Fritidsbladet der i april måned, lad os så sige, at man ikke lige tænkte over det, så er der skiftedag 1. april. Og det vil sige, at den fra 2012, den gælder også de første tre måneder af 2013? Det gør den, ja. Og det er jo en fordel, fordi mange campister, de camperer jo hele året, fordi campingvognen er så godt isoleret. Så den også bruges til vintercamping. Ja. Og jeg vil sige, at jeg har bestræbt mig på de senere år at få cirka en snis nye attraktioner med per år. Og det er så også lykkedes mig. Sidste år fik vi 29 attraktioner med ekstra ud over den normale kvantum, og i år påregner jeg at få 20 med, således at vores samlede bog med kuponer kommer op på over 200 her i det her jubilæumsår. Det er jo flot, fordi det var dig, der startede i tidernes morgen med meget få attraktioner. Der var ikke ret mange attraktioner. Jeg tror, vi kørte med en 15-20 attraktioner. Og så gennem de her 20 år, så har det udviklet sig stille og roligt og blevet mere og mere for hvert år. Jeg er også blevet meget, meget fortrolig med museerne og attraktionerne, og vi ved, hvem der er hvem, når vi ringer sammen og sådan noget. Og det, bogen bygger også på det, der hedder gensidig tillid. Det er en meget, meget vigtig ting. Men det, man kan sige, det er, at hvis man ikke er medlem af DCU, så kan de komme herud, og så kan de hos de søde damer i reception, så kan de melde sig ind, og så kan de få blad og bog og alle de materialer med. Så kan de tegne et medlemskab, ja. Og så udløses blandt andet bogen her.
Kalundborgens erhvervsråd, de har for et stykke tid siden, der har de produceret et månedsmagasin. De udskrev en konkurrence, hvad skal bladet hedde, og der var en, der vandt navnet, det nye magasin. Ideen var, at man ville lave et blad, hvor der var positive historier om folk i Kalundborg og virksomheden i Kalundborg. Man havde opfordret Kalundborg Folkebladet til i gennem længere tid om at skrive positivt om den ene virksomhed og den anden virksomhed. Og man ville kun skrive negative historier. Konsekvensen er, at det i dag er Kalundborg Folkebladet og Holbæk Amts Venstreblad. Det er slået sammen til ét blad. Og oplagstallet, det falder desværre. Men sådan er det. Og det har ikke noget med udviklingen at gøre. Det har simpelthen noget med, at man ikke har ville skrive positivt om de her virksomheder. Der er kommet et nyt blad på gaden, og det skal I høre om nu. Kalundborg Erhvervsråd er ufattelig aktiv. I forbindelse med Kalundborg-messen, der var I rundt i gaderne og udlevere et par ply og fribilletter. Og så ville I udlevere det nye magasin, og så sagde alle dem, I talte med. Det har vi fået, og vi har også læst det. Ja, det er rigtigt. Det var jo en specialudgave af det nye magasin, som vi kaldte Messemagasinet, og som blev husstandsomdelt i Kalundborg Kommune og Yderup Mørkøområdet. Det er jo indstik i Ugeavisen, og når vi var på gader og stræder, er det jo fordi, vi godt ville give de borgere mulighed, der havde sagt nej tak til reklamer, til også at få det nye magasin. Og så endelig vil vi jo gerne lave lidt spræl i gaden og lidt fest, gøre opmærksom på, at Kalundborg-messen forløb den sidste weekend i oktober. Det gjorde den med prompt og pragt, besøgsrekord, udstillerrekord. Det kørte jo bare rigtig godt. Og nu er det nye magasin på gaden igen. Nu er næste nummer af det nye magasin jo på gaden. Oprindeligt er det jo en bestyrelsesbeslutning, som bygger på, at vi godt vil ud med de positive historier. Vi vil godt lægge en lidt anden vinkel på den publikation, som vi udgiver nu her, så vi ikke kun læser om vold, ødelæggelser, tyverier, uduelige økonomier rundt i verden, for ikke at tale om korrupte politikere og erhvervsfolk, som har skumle planer. Sådan ser verden ikke ud, tror jeg, i Kalundborg, fordi nu har vi igennem godt et år udgivet det nye magasin med masser af positive historier. Det er det, bestyrelsens beslutning bygger på. Og den sidste beslutning her, efter et års udgivelse, var, nu vil bestyrelsen godt kigge på, om vi fortsat skal udgive, og det vil vi. Og det, vi så har valgt at bringe i det her nummer af det nye magasin, det er jo så igen en blanding af vores grundholdning. Man kan sige, at vi går ind og sætter menneskeliggør politikerne, og vi går bag om direktørerne. Vi går ind og siger, at vi vil også have noget kulturelt med i det. Vi vil have kigge på daginstitutioner, hvor de går ind og taler om lean, som egentlig er et erhvervsbegreb. Så vi har sådan en stor bred palette, som gør, at det er interessant for folk at have liggende på natbordet og tage frem igen og igen med alle de positive historier, vi skriver. Og baggrunden for, at vores bestyrelse tog beslutningen, at vi fortsat skulle udgive, det er, at vi har gennemført i sidste ordinære nummer, der opfordrede vi læserne til at evaluere det nye magasin. Og vi har fået rigtig mange henvendelser. Og der kan man sige, at på baggrund af det, så gør det jo så lidt nemmere for os i virkeligheden at sælge annoncerne også, fordi det er jo en del af det, der finansierer udgivelsen. Og der kan man sige, at jo mere der bliver set i det nye magasin, jo bedre er det for annoncørerne. Og det er det, vi slår meget på, at det er et alternativ til de traditionelle annoncepladser, fordi det bliver set igen og igen. Det udleveres gratis, husstandsomdeles gratis her i området, men hvis der er nogen uden for området, der er interesseret i bladet, hvad gør de så? Altså man kan sige, at de kan jo altid henvende sig, men vi har den jo også som e-paper, så vi vil altid kunne maile den til folk. Og det gør vi også med nogle af dem, der skriver. Vi har blandt andet en brasilianer, der har taget nogle fotos til os af Kalundborg. Han sidder i Brasilien, han får den som e-paper-udgave. Og sådan er der jo mange uden for området, der kan få den. Så det er kun at henvende sig til Kalundborgens Erhvervsråd. Vi kommer langt uden for landets grænser, ikke bare kontinentet her. Vi har lige fået mailet et foto, hvor vi ser nogle borgere nede i Centralafrika, der sidder og læser det nye magasin også og finder det interessant med de gode historier. Om det selv er historierne, eller det er blot at de, synes vi selv, flotte billeder, der også er med, det skal lade være usagt. Men i hvert fald så er magasinet åbnet og studeres interessant. Leila, hvad er tophistorierne? Du har siddet og kæmpet med det her i et par måneder. Jamen jeg vil sige, at alle er jo tophistorier, men det spænder jo vidt. Vi har jo fra tidligere borgmester Kai Buch, der netop i disse dage udgiver en bog om Valdemar Hinkel,
Vi har politikommissæren Per Krav, som vi kan læse, der bygger vindmøller i fritiden. Vi har fra daginstitutionsområden, hvor vi kigger på lean, hvordan optimerer man, så der bliver mere tid til børnene. Vi har kulturelle sider, og så har vi selvfølgelig en masse erhvervsgode historier om, hvor godt der er mange virksomheder, der klarer det her i kommunen. Hvad skal man gøre for at læse bladet? Ja, men uden for Kalundborg Kommunes geografi og ikke har modtaget bladet, så er der enten muligheden, at man ringer til os og får det tilsendt, og hvis ikke man kan vente på det og på postvæsenet, så er der mulighed for at gå på internettet på www.5955.0055.dk, og der ligger bladet i en e-paper udgave, og der ligger i øvrigt også de foregående numre, som er udgivet af Det Nye Magasin. Og det vi hører fra andre læsere, det der fremgik af vores evaluering, er jo, at bladet har en lang levetid, så min påstand er, at der er stadig rigtig mange gode aktuelle historier, også i de tidligere udgivelser. Det lyder som om, at jeres hjemmeside, det er samme som telefonnummer? Det er helt korrekt. En lidt atypisk tilgang hører vi mange sige. Vi havde tidligere en hjemmesideadresse, som var meget lang, og som vi måtte bogstavere flere gange, når vi skulle fortælle, hvordan man kom ind på den, og så valgte vi at bruge vores hovedtelefonnummer, altså 5955 0055. Så kan man vores e-mailadresse, kan man også vores telefonnummer, og kan man vores telefonnummer, så kan man altså også vores hjemmesideadresse. Der er mange firmaer, der allerede har bestilt plads til firmaets julefrokost. Dem, der ikke har det, kan nå det endnu, og et af de steder, der er meget eftertragtet, det er Herzegovina i Tivoli. Ivan, allerede nu er firmaerne begyndt at bestille julefrokoster for at være sikre på, at de overhovedet kan komme herind til jul. Altså, Tivoli er kendt som virkelig madmaker og underholdningsmaker. Så i år, faktisk, vi har allerede fået nogle aftener totalt optaget. Vi plejer de weekender, altså tre weekender, det vil sige 6 dage hver, i faktisk et år sidde forud. Fra sidste år indtil i år, de har været altså forudbestilt. Så det er, det kører godt, det gør det. Laver I nogle specielle aftener med underholdning, hvor det er, at enkelte personer og ægtepar og små grupper kan tilmelde sig? Ja, det har vi. Vi har en speciel menu, hele aftens menu, med speciel tiltag. Og med underholdning hele aftens arrangement. Den starter klokken 19, og det slutter klokken 02. Så der er lidt til enhver smag.